I årevis har han gået under navne som Haffi, Mfufu og Skotten. Men hvem er Alexander Skov Mahaffy? Velkommen til Operation R. Fiction. Og hvad er det for en mærkelig frisyre? Han er jo ikke medlem af Oasis. Kan man virkelig gå i så spidse sko uden at være homoseksuel? Hvorfor lyder det så mærkeligt, når han snakker engelsk? Alexander blev født i Vejle og voksede op i Hedensted med søsteren Cecilie og forældrene Rikke og Mark. Her blev han fodret med haggish, whisky og øl, da han skulle opdrages som en ægte skotte. Æblet falder som bekendt ikke langt fra stammen, siger man. Og det er også tilfældet for Mark og Alexander. De er begge store fans af Oasis, Paul Weller, The Beatles, The Gym og andre engelske rock'n'roll bands. Alexander gik på Hedensted skole, hvor han opbyggede et ry som den festglade skotte. Navnet Skotten blev således også et alias, da Alexander snakker med en uforståelig skotsk accent, hvilket han kalder engelsk. Alexander voksede så op med kulturen mod culture. En subkultur, der hænger sammen med bands og solister som Oasis, Paul Weller, The Who, The Verve, The Untouchables og andre bands, der starter med The. Denne engelske subkultur er Alexanders inspiration til den fjollede frisyre, læderjakken og de spidse sko. Ifølge pålidelige kilder voksede Alexander op her rundt omkring. Han ser tydeligvis ikke ud til at være her. Den virker ikke, den her. Så ved jeg ikke, hvordan de fik vand i middelalderen. Lige her bag mig bor Alexander Mahaffy overhovedet ikke. Han bor til gengæld lige her. Lige her bor Alexander overhovedet ikke. Vi prøver igen. Herinde bag mig bor Alexander i hvert fald. Ligegyldigt hvad postkassen siger. Jeg har nu i 3 timer ventet ude foran Alexander Mahaffys bolig. Er det rigtigt, at du er Alexander Mahaffys bedste ven? Ej, hvem er han? Men han siger, at I er bedste venner. Ej, det passer ikke. Jeg kender ham ikke. Han siger også, at du er hans første elsker. Ja, okay. Måske. Lidt. Ej. Hvor er I? Hvorude? Vi er ved Alexanders bolig. Du står lige foran hans hus. Ej, altså. Ja, det eneste, jeg husker, det var den hvide vagn, hvor jeg blev lovet gratis slik af en. Ja. Det er nok Alexander, der har gjort det, eller? Han er første. Tragisk! Bjørn Kjærgaard. Dybdegående journalistik. Ifølge pålidelige kilder står Alexander lige herinde bag mig og er i gang med at åbne sit skab. Det kan være, vi kan fange ham i et interview. Hey dig mand, vi skal lige stille dig nogle spørgsmål. Jeg kender ikke noget til en hvid varvogn. Vi vil bare spørge, om du spiller hovedrollen i Pulp Fiction. Nej, det gør jeg godt nok ikke. Og med rygterne siger, at du spiller hovedrollen i Pulp Fiction. Skal du stå og beskylde mig for noget og stille det samme spørgsmål 2 gange i streg? Ja. Nu er jeg sur! Nu er jeg sur! Jeg skal hjem og spise ris, du gør med min familie, og så i teateren. Og så kommer du her og ødelægger min dag, og stiller mig det samme spørgsmål 2 gange, og beskylder mig for at være med i sådan en lortefilm, som jeg på ingen måde har været med i. Det er det, rygterne siger. Bjørn Kjærgaard, dybdegående journalistik. Det var så denne gangs Operation R. Tak for i aften.